Hej, jeg hedder Ole Drosbo, og jeg vil nu vise, hvordan man ved at oprette en såkaldt søgemappe kan spare en masse tid, hvis man har behov for ofte at foretage den samme søgning i Outlook. Lad os eksempelvis sige, at jeg jævnligt har brug for at danne mig et overblik over alle de mails, som jeg gennem tiden har modtaget fra og sendt til et bestemt firma. Hvis mailene befinder sig i en og samme mappe, er der selvfølgelig ikke noget problem at overskue dem, men hvis de er fordelt over flere forskellige mapper og undermapper, er det straks en anden sag. Men det er så her, at søgemapper er en stor hjælp, og for at oprette en søgemappe, starter jeg med at vælge fanebladet Mappe. Dernæst klikker jeg på knappen Ny søgemappe, og et nyt vindue åbner. Her skal jeg angive, hvilke søgekriterier, som jeg ønsker at anvende. Jeg kan vælge at lave min egen brugerdefinerede søgemappe ved at klikke nederst på listen, men det behøver jeg ikke i det aktuelle eksempel. For lidt længere op finder jeg søgemappekriteriet e-mails til og fra bestemte personer, så det dobbeltklikker jeg på, og det får mit adressekartotek til at åbne sig. Imidlertid optræder det firma, hvis mails jeg ønsker at danne mig et overblik over, ikke på listen. Jeg klikker derfor på feltet i bunden af vinduet for at tilføje firmaets e-mailadresse. Firmaets navn er i dette eksempel Podio, og alle deres mailadresser har derfor, ikke overraskende, indelsen @podio.com. Bemærk, at jeg helt bevidst undlader at skrive noget før snabelaget, for derved vil min søgemappe komme til at vise en oversigt over alle mails til og fra Podio, og ikke bare mails til og fra bestemte afdelinger eller personer i firmaet. Til slut klikker jeg på OK, først en gang, og så endnu en gang. Nu er min søgemappe oprettet, og den viser, som ønsket, en oversigt over alle de mails, jeg har sendt til eller modtaget fra firmaet Podio. Mailen i mappen er her arrangeret efter dato. Men hvis jeg i stedet foretrækker at eksempelvis se dem sorteret efter afsender, klikker jeg på bjælken øverst, hvorefter jeg på listen over sorteringskriterier vælger fra. Når jeg anvender denne sortering, kan jeg i øvrigt også se, at der i søgemappen som ønsket optræder mails med forskellige afsendere, men som alle har det til fælles, at de er afsendt fra samme internetdomæne, nemlig podio.com. Afslutningsvis bør også lige nævnes, at søgemapper er virtuelle mapper, der opdateres automatisk, og som indeholder alle de e-mail-elementer, der opfylder bestemte søgekriterier. At de kun er virtuelle indebærer blandt andet, at selvom jeg har oprettet en søgemappe for alle mine Podio-mails, så ligger de fortsat i deres respektive mapper i min mailbox, hvilket jeg da også kan få bekræftet, hvis jeg sorterer efter mappe. Slut for denne omgang. Hvis du er interesseret i fremover at se flere videoer på dansk med tips og tricks til brugen af Microsoft-programmerne Word, Excel, PowerPoint og Outlook, så klik på knappen Abonner.